Sådan der, så får vi lige en sådan chill og tilfælde med på min egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, I ved det. Så nu ved I også det. Du er skør, skat. Nå, jeg ville da bare blive slap lige sådan hurtigt, så ville jeg bare sige hej hej. Sådan der, så får vi ham. Men jeg vil gerne, hvis vi lige kunne 2 timer ud nogle dage, hvor vi kan passe ind, så vil jeg meget gerne have det.